Mit navn det er Ole Dalsgaard. Jeg er administrerende direktør for Superwood. Mit navn det er Morten Hove Lastegn, og jeg er partner og chefdesigner hos Art Designers. Altså baggrunden er, at vi har søgt efter at lave en profil, der ligger i forlængelse af nogle af de andre profiler, vi har lavet sammen med Morten og Art. Og der har jeg synes, at vi mangler en, der tager udgangspunkt i et 4-tommer bræt, altså et 100 mm bræt. Fordi at 4-tommer brættet er egentlig det allerbedste bræt, man kan få, efter min mening. Fordi det kubber ikke særlig meget, fordi det er relativt smalt. Og det revner heller ikke særlig meget. Altså det er klart, jo større et bræt bliver, jo mere bevægelse kan der komme i det. Så vi manglede et rigtig godt produkt, som tog udgangspunkt i 4-tom. Jamen, vi har gerne vil lave et meget enkelt og let tilgængeligt produkt, som havde mange muligheder rent designmæssigt og udtryksmæssigt. Så vi jo egentlig endte op med to profiler. I princippet kun ét profil, jo, men to profiler, i og med at det ene har en profilering ned i sig, et spor ned i sig, som så kan løse mange forskellige muligheder. Altså man kan både montere det lodret, og man kan montere det vandret, og man kan mixe de to profiler på forskellige vis, så man henholdsvis bruger det ene, som har en bred flade, kan man sige, og sætter det sammen med det andet, som har nogle smallere, så man får et måske mere sådan listebeklædningsudtryk, eller et mere varieret udtryk. Så det har været de overordnede sådan designmæssige idéer og tanker i det. Altså en af detaljerne, som gør, at man både kan montere det vandret og lodret, det er jo, at profilsporet, som ligger i, har en, hvis man ser ind på siden her, har afvanding, både hvad kan man sige, for oven og for neden. Så afhængig af, hvordan man vender det, og man laver det vandret, så løber vandet af. Og hvis man har det sådan her, så løber vandet i princippet også af. Og samme profilering er så lavet i samme, hvad skal man sige, V-profilering, kan man sige, er lavet både i profilsporet på det ene bræt, men også i fernotsamlingen. Så man, når man sætter det op, så har man tilnærmelsesvis identiske sporebredder og udseende vinkler ind i. Altså profil kan bruges til rigtig mange forskellige typer design, også forskellige skalabygninger, som vi ser det. Fordi den har den her indbyggede mulighed i at enten kunne arbejde med brede flader, eller mindre profileringer. Hvor man kunne forestille sig, at lidt større bygninger ville man gå med den brede flade, fordi den passer til en større skala, og lidt mindre måske udhuse eller haveskuer osv., der kunne man godt gå ned her. Men selvfølgelig kan man jo blande det, ikke? Og det er jo det, som vi blandt andet prøver at vise på de forskellige designkonfigurationer, vi har, og som også ligger på hjemmesiden. Og der kan man både gå ind og finde, varianten, som kun har de brede, eller kun har den smalle profilering. Og så har vi også lavet nogle bud på, hvordan man kan mixe det som inspiration til, hvordan det kunne se ud. Og det kan man jo gøre på mange måder, men der ligger i hvert fald nogle eksempler til fri afbenyttelse.